og velkommen til den her lille demonstration af vores dashboard-funktionalitet i Nextia. Dashboards i Nextia kan bruges til rigtig mange forskellige ting, og jeg vil prøve at vise jer nogle af mulighederne, som der er. Som altid i Nextia, så starter vi med at logge ind med vores brugernavn. Og i min Nextia her er det sat op sådan, at dashboardet er min forside. Og som I kan se, så er der lynhurtigt en hel masse information, som jeg nemt kan overskue. I det her tilfælde, så er der nogle grafer, der er lidt tal, der er sågar et kort, der viser noget omkring vejret og vejrudsigten. Dashboards i Nextia virker på den måde, at man som administrator kan definere, hvilke dashboards, der skal vises til de forskellige roller og brugere, der logger ind i systemet. Det betyder, at man for en gruppe af medarbejdere kan vise et dashboard, som viser dem nogle bestemte ting, og for en anden gruppe af medarbejdere kan man vise nogle andre informationer, som er relevant for dem. Når vi arbejder med dashboards, så er der på vores opgaveliste dashboards som det første punkt. I det her tilfælde har jeg to dashboards. Jeg har et, der hedder serviceteamet, og så har jeg et, der hedder overblik. Hvis jeg udvider mit service dashboard her, så er der nogle forskellige sider på det. Som jeg navigerer rundt i de forskellige sider, så kan der være forskellige layouts på dashboarden. Her har jeg for eksempel et billede af anlæg 1, hvor der lige er sat nogle prikker ind. Og her kan jeg faktisk bruge dashboardet til at vise nogle alarmer. I det her tilfælde så har jeg en rød prik, og det betyder faktisk, at der er et job, som skulle have været udført. Hvis jeg trykker på den, så får jeg lige en liste af de jobs, der eventuelt ligger, som er overskredet. Og herfra kan jeg faktisk navigere direkte hen til jobbet, som det drejer sig om. Nogle af de andre ting, vi har på dashboardet, er de her grafer. Og vores grafer er ikke kun til information, de er interaktive. Det betyder, at når jeg har en graf af en bestemt type, det kan fx være det her simple tal hernede i bunden. Hvis jeg trykker på tallet, så får jeg vist listen af de jobs, som ligesom ligger bagved. Og hvis jeg vil se nogle flere informationer om det specifikke job, så kan jeg trykke herude på det lille forstørrelsesglas. Og så får jeg simpelthen åbnet job, i det her tilfælde jobhistorikskærmen, som viser mig detaljerne om det job, der er blevet udført. Når jeg arbejder med mine dashboards på min opgaveliste, så er det sådan, at administratoren faktisk har en hel designer til rådighed. Det betyder, at man heroppe i toppen kan trykke redigér, og herfra kan man faktisk begynde at lave sine nye dashboards. Man kan ændre på størrelserne og gøre, hvad man nu har lyst til. Når man er færdig, så trykker man gem, og så kommer man ligesom tilbage til sin oversigt. Som sagt, så kan dashboardet bruges til at vise rigtig mange forskellige ting. Og alle de data, man har til rådighed i sine Nextia, de kan faktisk vises på dashboardet. Det kan være data fra formularer, det kan være jobdata, det kan også være indkøbsdata. For eksempel har vi lidt indkøbsdata hernede, hvor vi har noget information omkring, hvor mange bestillinger vi har, hvor mange bestillinger der haster, om der er noget, der afventer at blive bestilt. Det kunne også være nogle manglende leveringer, for eksempel vi var interesseret i at kigge på. Så al data, der er til rådighed i Nextia, kan nemt stilles til rådighed på vores dashboards. Det skulle gerne give noget overblik, og det skulle gerne gøre, at de brugere, som arbejder med Nextia, og måske nogle gange har rigtig mange ting, de skal tage sig af, de kan nemt få et overblik via et dashboard på deres forside. Vi synes, det er rigtig god funktionalitet, og vi håber selvfølgelig, at det er noget, I vil bruge. Det var alt for nu.